alene. Jeg har kirke for mig selv. Spille noget andet? Nej, det kan mig ikke så gå. Du kender mine regler. Du kan vælge mellem salmer og salmer. Ja, nu håber jeg ikke, at den her gudstjeneste bliver så langtrukken, som den plejer. Nå, det er nu altså med vilje, vi har valgt at gøre sådan. Ja, nu krasser du alligevel også ret af, så. Men vi kan jo lave en lille aftale omkring en god plads på kirkegården nu, hvis det er. Nej, ikke at tale om. Nej. Lad os alle bede. Jeg har lige sat mig. O Gud i det høje, jeg er en simpel mand, og jeg beder ikke om meget. Men o Gud, skænk mig en iPhone 5. Amen. Ja, vi har jo hele 2 barnedåb i dag. Ja, så når kaffen og bliver kold, inden jeg kommer hjem. Ja, det må du jo så leve med. Ja, kold kaffe, det smager bare ikke godt. Hvad dævlen er det, eller er du kommet til begravelse i overalls? Begravelse? Hvad snakker du om? Vi er ikke til barnedåb. Nå, det var fordelt, at du så kom til barnedåb kun i overalls. Det gjorde jeg da de sidste 7 gange, vi fik sådan en bedre hjem. Ja, ej, kan det være sidste gang, der havde du beskæmt for overalls på. Men jeg kom da hurtigt hjem efter den. Det må man sige da. Det er præcis. Ja. Bitten. Jeg tænkte lidt på nu, når vi er færdige her, om vi skal gå hjem og få en bitte tur. Ja. Ja. Kan jeg så få lov til at hilse på Bitte, eller hvad? Bitte og bitte, det er jo altså, man tager det. Ja, men kan jeg få lov til at hilse på ham? Jo. Han er en flinke mand, der nu efter. Jeg tror, det er på hvad vi tænker om os. Jeg har det mig, babyen. Husk nu, det er min dag i dag. Se nu at komme videre. De overholder ser i hvert fald bedre ud, den her kjole. Men der tog efter, den var der ikke gifte mig med. I lige må Bitten, måske et par kilo til, men det er sådan det. Dem kan jeg godt. Hvad siger hej bedst? Hej, hej. Jo, jeg har børnene, når jeg siger hej til hinanden. Goddag. Ja, goddag. Tak fordi jeg må komme. Goddag, Pastor. Det er altid, at jeg kommer i kirke. Ja, det var godt lidt ikke, hvis der var en ingen god. Ja, lad os så give ham barnets skyld, for det her overstået. Hvad, jeg har hørt noget om noget weed og noget senere. Ja, nu har vi 2 barnedåb her, så er der nogle nadver med noget vin og sådan. Ja, det er så. Ja. Hvad skal barnet hedde? Ejs. Bare, skal jeg hedde Ejs? Det gider jeg da ikke. Og det der koldt, det der vand der, det ser bare mega koldt ud. Jeg kan ikke lade at svømme endnu. Nej, og ham præsten, bare han ikke er katolsk, så han rører mig, så har jeg en lille overraskelse til mit ben. Nej, det var det, jeg går efter. Ja, det må du finde dig i, Pastor. Var det Anders? Ejs nu knudsen ligesom hans datter. Ja. Jeg døber dig i faderens, i søndens og i helligåndens navn. Anders. Ejs! Ejs! Knudsen. Hvad, skal vi gå hjem og få lidt kaffe og lidt kage, hva' Bitten? Jeg har hørt dig, der skulle komme sådan en afkat i, at du kan lade sig. Møg, kan jeg se.
for lækker. Du er for Du er lækker. simpelthen så lækker. Du er endnu mere Ja, lækker. jeg ved det godt. Prøv at mærke her. Jeg ved godt, jeg er så hot. Ej, og prøv at se. Vi skal til dåb nu. Det er bare det sidste nye. Prøv at høre os bare ord. D-O-B. Dåb. Det bliver bare så godt. For dit hår, det sidder så godt Og i dag. dine briller, de kan. Jeg skal se en ny. Og ej, og prøv at se en ny tus her. Ja. Dåbet det her om 5 minutter. Er I klar? Hej, barmen. Barn. Gud, det ligger i bilen. Råd til Gud dog. Hvordan kan man glemme sit barn i bilen? Nu glemte de mig i bilen igen, og de lod ikke engang en sprække stå åben i vinduet. Og bilen står lige i solen. Ja, det her er 5 minutter. Skal vi begynde at gå ind af? Ja, det kan vi godt. Kom. Så hjælp mig dog. En eller anden. Hjælp mig. Du har ringet til linje 666. Dette er helvedes automatiske telefonsvar. Indtal venligst din sjæl efter skriget. Nej. Ikke sådan noget hjælp. Gud, så hjælp mig dog. Hvad er der dog, præst? Gud, hjælp mig. Jeg er i nød. Der er 2 mænd, der skal have et barn døbt. Nå ja, min søn han boede også sammen med 12 andre drenge. Og hvis det var 2 piger, så havde du sikkert ikke noget imod det. Det skal nok gå, præst. Jamen Gud, du forstår ikke. Barnet er farvet. Du ser splinterne i deres øjne, men du ser ikke bjælken i dit eget. Og det ved jeg, for min søn han var tømrer. Tænk på min næste, og døb barnet i mit navn. Jamen Gud, jeg tænker sgu også på min næste. Men de skal også tænke på deres næste. Og det er jo mig. Så Gud, forresten, hørte du min bøn om min iPhone 5? Hej, Dennis! Hej, Donne! Hej. Ej, hvor er det godt at se dig igen. I måde. Og det var så hyggeligt Det sidst. var det i hvert fald. Det må vi snart gøre igen. Ja, bestemt. Hej, Danny. Hej, Dorte. Nej, bare glem det. Men jeg synes virkelig også, det er fedt, at I har valgt at købe en sort. Det der med de hvide, det er så last season. Hvad snakker du om? Har I ikke adopteret en nære? Gud, barnet! Det ville nok være en god idé. Han er bare sød, han er. Ja, det er han i hvert fald. Ligesom hans far. Ja, det må være mig. Ja. Ja, her er noget popmusik. Ungdom nu til dags. Det bliver så spændende, altså. Hvad skal barnet hedde? Så måske. Ej, det er simpelthen for grimt. Hvad med Prada? Ej, Gustav? Nej, hvad med Gucci Gustav? Ej, Gucci Gustav, det kan det ikke mene. Skulle der ikke noget navn? Så hellere Fred Perry eller sådan noget. Bare jeg skal hedde Chili. Det ville fandme være nederen.
bare blevet i Afrika. De er alle så blegfede her i Danmark. Åh Gud! Gud! Du er nødt til at hjælpe mig den her gang. Gud! Det er allerede nok med én Gucci Gustav. Fortvivl ikke, præst. Jeg har skabt alle mennesker her i verden. Også til mørke. Og her er din egen guldbøg. Jamen Gud! Gud, du er en kvinde. Har jeg nogensinde sagt andet? Lad mig lige fortælle dig noget. Det er lidt fra spøgeriet, ja. Klar, hvad? Ja. The G's in the house. Whoop, whoop. Du siger, du er sej, og du siger, du er slem, men vi skal because Leslie i Jerusalem. Jeg er nede på beatet, og du giver mig kvalme. Vi skal synge endnu en kedelig salme. Der er din mor, I spiller op til lir. Kain og Abel, den anden i bjørn. Skær dig selv, som vi siger til folket. Sådan skal Bibelen ikke fortolkes. I går alle rundt og tror, jeg er en mand. Har I aldrig forstået, at kvinder også kan? Jeg kan brænde jer alle til grillbuketter og stadig se godt ud. I glitter og stiletter. Nu skal du bare holde kæft og vente. Det smadrer 10, vi gør i det gamle testamente. Og nu vil Herren tage og smutte og dø nu det barn, så rappen kan slutte. Over and out. Bitches! Jamen Gud, nej, en pige, en kvinde, nej, det hænger ikke sammen, jamen, Gud, nej, Oh my god. Ja, det plejer den her. Ja. Og hvad var det, han skulle hedde? Gucci Gustav selvfølgelig. Så jeg døber ham i mit navn, og i min søns navn, og i ham på sidste navn. Gucci Gustav. Og nu må jeg så hellere tilbage til himlen. Der er nogle problemer med, at man ikke må få hunde med.